Hej, jeg hedder Isam El-Khatib. Jeg er 17 år gammel, går på Slagelse Gymnasium og bor på Motalavej i Korsør. På Motalavej har vi et ungeråd, hvor vi mødes et par gange om måneden, hvor det er, vi diskuterer, hvad det er, der skal ske her i området. Vi er 7-9 mennesker, hvor det er, vi er talerør for de unge herude. Her kommer Motalavejs største fodboldturnering. For at deltage skal du sammen holde på 5 personer, og du skal huske at henvende dig til Isam El-Khatib eller Mohammed El-Khatib senest den 11. maj. Vi har delt fodboldturnering i to forskellige aldersgrupper. Fra 10 til 14 og fra 15 til 19. Og til vinderholdene er der præmie. Og ved I hvad? I kan. Glæder jer! Ungeråd taler din sag. Hvis du har lyst og har idéer, så kom forbi kvarterhuset. Eller find os på Facebook.